Nej, kameraet lige op om noget. Bare så ikke begynder at syge et stykke. Du må lige have en snak om ham. Kasper, det det tog er gået. Tak til Annik, den er så. Yeah.
kom. Vente. Cut again.
Ja, tak. Jamen, jeg har ikke sat den til at live. Ej, jeg har bare set nogle gange, hvor vi ikke har været noget, der hedder, oplevet, at der ikke har været nogen på. Så giver det jo ingen mening, vel? Nå, ja, jamen det er også det. Det er fordi heroppe, der tager det rigtig grimt, så vi bliver nødt til at redigere. Altså, vi bliver nødt til at slide ned fra bagefter, vi kan køre den live. Så kører den. Ja.
Yeah.
Yes! Ora, vai, ora, vai.
Ikke fejl. Ingen fejl. Ingen fejl. Ja, det Ah,
Ja, det var det.
Attack!
Og hjem, hold nu med ham, hold nu med ham. Kom ud, stop bolden, stop bolden, stop bolden. Det er okay. Ja, det er, når man simpelthen bare glemmer.
Ja, det er rigtigt. Ja, tak.
Den kan du godt leve. Ja, Hvad er det, der er brugt,
Take me to come here.
aflevere. Vejen igen. Helt op, helt op. Tak. Ja. For hvad? Holdbejde. Skubbet?
Thank you.
Yeah!